Farfar kalder vi jo for formanden. Farfar i bandet er vores trommeslager i bandet, humørkspressen, og formand Fransen, som man også bliver kaldt. Og det er der en grund til. Jamen, den er færdig. Jeg synes, der skal laves en ny sang. Vi skal lave en julesang, ikke? Når farfar siger noget, så lytter man sgu efter. Nu må gerne komme med ind, ja, og lave en til den anden sang. Og hvis farfar har en god idé, så går man også med på den, fordi så er det som regel en rigtig god idé. Jeg kan godt lave en julesang. Ja, så start med et eller andet til den der akkord eller rundgang, vi har, eller hvad det er. Er en, der er formanden, så er det ham. Hvis der er en, der skælder mest ud i hvert fald, hvor de andre lytter mest efter, når man bliver skældt ud, det er ham. Jeg synes, det kunne være fedt at bare lægge et eller andet på bordet og komme med noget. Så prøver man at lave det her. Altså, hvor man tager det sådan til sig som konstruktiv skæld ud. Og så er han jo også min bedste ven, jo. Og lad os få det ned. Okay, så... Du må ikke stå og kigge, mens vi prøver at gøre det. Okay. Er I sultne? Han er jo bare en total grineren fyr, jo. Han er en af de sjoveste mennesker, jeg har nogensinde mødt. Så siger jeg, er det nu med himlen? Det her siger, nej, det er hash. Total original. Der er ikke nogen, der kan lære ham noget.